Man kan komme til Tenerife fra luften eller fra havet. Men så snart du ankommer, begynder rejsen for alvor. Tager du med? Gaderne fyldes af farver og lyde. På Tenerife lever moderniteten side om side med traditionerne. Det er muligt at nyde de fredelige byer med hele familien på Tenerife. Et sted, hvor tiden står stille. Og hvis du er til shopping, er du kommet til det perfekte sted. Både i hovedstaden Santa Cruz de Tenerife, som i den nordlige og sydlige del af øen, har du et stort udvalg af muligheder for indkøb i de moderne indkøbscentre. Hvis du allerede har gået rundt og nydt dine indkøb, hvad siger du så til lidt kultur? Her kan du se værker fra verdens bedste arkitekter. Et sted for alle og til alle. Det er en emblematisk bygning, designet af Herzog de Morón og Viero Gutierrez, undfanget for at forene den bedste moderne kunst. Det er en bygning, hvor de forskellige rum blandes til at udgøre et lyst og rummeligt sted, som ånder indefra og ud, og udefra og ind. Det er et mødested og et fristed. Et af byens vartegn. Ved siden af det her ligger markedet Nuestra Señora de Africa. Her kan man købe friske madvarer i en livlig og larmende atmosfære. Og ved aftenstid kan man nyde en lille bid mad i de mest emblematiske og hyggelige områder på øen. Og selvfølgelig er havets urokkelige tilstedeværelse noget, som gør enhver aftensammenkomst til noget enestående. I den sydlige del af Tenerife er der i de seneste år blevet indviet en masse eksklusive feriesteder. Jeg går ikke i seng endnu. Tager du med?